Løfterytter på banen, som er start nummer 13. Bolette Vese Blak, start nummer 14. Christine Tejsted, som start nummer 16. Mette Sejber Jensen, hovedtaget til klar. Og jeg skal lige gøre opmærksom på, at der efter start nummer 25 vil være en kort pause, hvor at banen bliver skruet. Løfterytter på banen er start nummer 14. Christine Tejsted, start nummer 16. Mette Sejber Jensen, som start nummer 17.